Hej Diana. I dag der er det første dag på projektugen, og mig og Laura, vi er gruppe sammen, og vi har en prostitution. Og i dag der har vi arbejdet hjemme hos mig fra klokken omkring 10-tiden til nu klokken omkring 6-tiden, så det har været en rigtig effektiv dag i dag. Vi har fået styr på, hvad vi vil lave hen i løbet af den her uge. Og så har vi faktisk også allerede gået i gang med vores produkt, og det er jeg rigtig tilfreds med. Jeg synes vi har fået rigtig meget godt ud af dagen og planlagt hvad vi skal lave i morgen, så det er rigtig godt. Derudover synes jeg at vores samarbejde i dag har været rigtig godt. Mig og Laura, vi har lidt tendenser til at blive lidt uenige nogle gange, men det synes jeg overhovedet ikke vi har været i dag. Vi har vildt de samme ting og gået efter de samme mål, så det synes jeg har været en rigtig stor fordel i dag. Det er lidt svært at komme i gang med det her. Jeg synes altid det er svært at starte på det, men jeg synes i hvert fald at det har været en god dag. Hej, i dag der er det tirsdag, og vi har arbejdet mest af dagen med på skolen i dag. Vi vil rigtig gerne i dag få malet vores produktdukke, så den kunne blive sort, så vi kunne begynde at klistre de der tekster og billeder på, som vi gerne vil have på. Så mest af dagen gik egentlig bare på at finde maling. Det var en lidt udfordring at finde malingen, for der var ikke særlig mange, der var ikke rigtig nogen på skolen, der ville låne os det. Så Laura hun tog til Lyngby og købte noget, mens jeg så sad nede på skolen og prøvede at skrive nogle tekster, som ligesom svarede på vores problemformulering, som kunne komme op på dukken. Og så, ja, det var egentlig bare det, vi sad og arbejdede med, men jeg synes, at vi fik da okay meget ud af dagen. Vi fik malet vores dukke, så den blev fin, og så fik vi også skrevet relativt mange tekster. Jeg synes, det var lidt svært lige i starten at finde ud af, hvordan det var, man skulle sætte den på. Altså, om det skulle være små quotes tekstagtigt, eller om det skulle være en lang tekst. Så det fik vi også lige styr på. Og ellers var der egentlig ikke så meget andet, end at vi så bare skrev og fandt billeder og printede ud og alt noget teknisk og sådan noget. Ja. Hej, i dag der er det onsdag, og vi har arbejdet hjemme hos mig i dag hele dagen. Jeg synes at i dag måske har været vi har ikke fået noget lige så meget som vi gerne ville. Vores produkt det tager en lidt smule længere tid som vi egentlig havde regnet med, så det er vi stadig ikke helt blevet færdige med endnu, men derudover så har vi så begyndt en lille smule på fremlæggelsen, for der var lidt tekniske problemer, så vi kunne komme i gang med eller blive helt færdige med produktet. Så vi har fået lavet en plan over, hvordan vi gerne vil fremlægge det, og det synes jeg er blevet rigtig godt. Ellers så har vi egentlig ikke fået gjort meget andet end at selvfølgelig at arbejde videre med produktet og fået sat en masse ting på. Vi har haft en lille smule travlt i dag, for jeg har også skulle nå noget arbejde og sådan noget, men ellers så synes jeg også, at vi er kommet okay i det. I morgen har vi så aftalt, at vi vil blive 100% færdige med vores produkt, og det håber jeg selvfølgelig også, at vi når at blive. Men selvfølgelig håber jeg også, at vi kan begynde at komme lidt videre med fremlæggelsen, så vi ikke skal sidde og lave det hele weekenden eller fredag aften. Så ja. Hej. I dag der er det torsdag, og vi er lige blevet færdige for i dag. Eller sådan nogenlunde, vi skal arbejde lidt videre hjemme hos Laura i aften. Men som jeg sagde i går, så var vores mål i dag at blive færdige med vores produkt, og det er det. Og det her
Jeg er blevet super tilfreds med vores resultat. Jeg synes, det er rigtig fint. Vi har haft lidt problemer med at få den til at stå op, fordi at det er lidt svært med træ og søm og alt sådan noget. Så det har vi arbejdet ret meget med i dag. Og så har lige fået finpudset de sidste små tekster, som skulle på. Nu skal vi så til at lave vores holder til dukke. Så det er jeg rigtig glad for, og så er vi faktisk også allerede gået i gang med det show, som vi vil lave som fremlæggelse på mandag. Og der synes jeg, det er så det, vi skal arbejde videre med i aften, og jeg synes, vores samarbejde i dag har været rigtig godt. Og vi har virkelig næsten ikke holdt nogen pauser overhovedet, så vi har arbejdet hårdt. Men så skulle Laura afsted, så vi må arbejde lidt videre i aften med vores fremlæggelse, og vi har fået delt alle tingene ind, så vi ligesom ved nu, hvad det er, vi skal til at gå i gang med i morgen, og hvad det er, vi skal til at sige, og ligesom få styr på, hvad vi skal lave, efter vi ligesom har mødtes i klassen. Men ja, jeg er rigtig tilfreds med den her dag, og jeg synes selvfølgelig, at vi stadig nok er en lille smule bagud i vores plan. Jeg egentlig gerne vil have, at vi har været færdige med produktet i går, så vi kunne nå lidt længere i fremlæggelsen. Vi kommer nok til at arbejde en lille smule i weekenden, men det synes jeg, det er også villigt til at gøre til, at det bliver en god fremlæggelse. Så jeg er tilfreds med dagen i dag. I dag der er det fredag morgen, og vi sidder her hjemme hos Laura og arbejder på vores logbog, som skal til at afleveres lige om lidt. Og hvor vi skal ned og mødes i klassen, og så lige høre lidt om, hvordan fremlæggelserne skal til at foregå. Og Laura sidder derovre. Og i dag, der er det egentlig bare fremlæggelse. Altså vi skal bare have fået styr på det hele, og tænker også lidt, at vi skal begynde at tænke lidt med de tekniske ting. Fordi vi vil gerne have nogle videoer og sådan noget, som skal komme ind i vores fremlæggelse. Og det skal vi også lige have til at tænke over, hvordan vi skal få det til at passe sammen. Så det er nok egentlig det mest dagen går på i dag. Jeg tror ikke, der er ikke så meget andet at sige, end at jeg synes, det har været en god projekt, det her. Altså, det har været lidt hektisk og stresset på nogle tidspunkter, men det skal jo også være, altså, man skal også have noget at lave og noget at arbejde med, og jeg synes i hvert fald, at vi har knoklet hårdt de fleste dage. Så det er jeg tilfreds med, og jeg synes også, at vores samarbejde har været godt, og vi skal nok arbejde lidt videre med det i morgen eller søndag eller sådan noget, men ellers synes jeg, at vi er kommet okay langt og nået de mål, som vi gerne vil, og det er blevet ligesom vi har forestillet os sådan det meste af det, så det er jeg rigtig glad for.